for venner. Det er Carl. Han havde skrevet dit navn i sin hånd, da han skød sig. Du bliver nødt til at komme herover, Carl. Jeg skal til Bornholm. Han brugte de sidste 7 år på en sag om en pige, der blev fundet død oppe i et træ. Alberte Schneider-sagen. Han var din ven. Vi kendte hinanden, vi uddannede sammen. Det troede du vist. Han var fucking religiøs, altså. Alberte Schneider-sagen fuckede hele øen op. Hey, Carl. Assad, hvad fanden laver du her? Rosa ringede efter mig. Har du enkelt eller dobbelt seng? Du kommer ikke til at sove her. Godmorgen. Rapporten antager, hun bliver ramt derovre, ryger op, lander på grenen. Hvem fanden er hun røget helt derovre? Jeg havde et forhold. Jeg var forelsket i Alberte. Indtil hun blev gravid med hinanden. Min søn er ikke morder. June. Du fatter ikke en skid. Hvad fanden sker der, jeg gør? I laver jo fuld efterforskning bag min ryg. Hvorfor lukker du den sag? Hvor skal du være med at holde din kæft? The Osiris Academy of Enlightenment. Det er klart, at jeg husker dig bag det. Jeg husker dig med. Det er fandme voldsomt at se nogen skyde sig selv. Har du brug for at tale? Jeg har brug for, at vi arbejder. Alberte var en del af alt det der. Rose, du kunne blive en af dem. Atu er vores spirituelle ledere. Det der er med dig, Vark, som altid, det er, at du er dum. Godt gammeldags. Dum. Dum på bunderøvsmåden. Dum. Det er ret belastende med alt det gamle lort, Carl. Han var så bange. Rosa er derude. I blandt dem. Skal jeg være derfra? Det er mig, det er mig! Rosa, hvad har du gjort det her?